Så er den sat i gang. Du lægger bare ud. Ja. Nu er det første danske hold, der er på her. Så må I lige vise, hvad I kan. Nej, der er altid noget. Det er godt. I får også hård kost, kan jeg høre. I får også hård kost, kan jeg høre. Men vi skal nok gøre, hvad vi kan for, at I ser godt ud på banen. Skarpe lige for morgenstunden, ja. Det var behovedet, ja. Det er svensker. Ja. Ej, solen er 30 minutter. Den står lige ind i kameraet. Jeg kan ikke se en dyt. Hva? Ja, ja. Jeg skal bare stå sådan her, så kan jeg sagtens se noget. Thank you.
skal være stiv. Åh nej, jeg skal have to, hvad godt gør. Hvad fanden kan du få? På hvad det hedder? Solballer til telefon? Jeg er ikke klar på. Er klar på Nej. Er klar? Didrik. Er du så sej ud nu? Ja. Jeg var bare med nogle ulækkert barn. Ja. Det er oppe over 30 grader i dag. Og det kommer til at stå her lige i middagssolen til 3, der hvor det bare er stinkende ulækkert. Skyld hovedet.
I mean, I gotta have this kid. Jeg står bare lige på kameraet. Nej, det får ikke skide ud alligevel. Og vi kan godt se banen. Det er bare os, der ikke kan se den. Det var! Ja! Vi har den bolle! Men,
Og sender mig den der på. Nej, jag ska ta ner ballen så är ni mot att finna det. Jag tror det är allt för det. Kom med upp, kom med upp.
Det er også en god.
gud. Thank you.
Thank you.
Det er fræk, ikke? Ja, hvor det er. Ja, vi er sunde. Ja, det er hun. Thank you.
Thank you.
Mathias, kom frem! Stop! Se! Se! Marino! Så er vi ikke gået med. Ej, fandme. Så er det bare langt. Rygtvendigt. Nok der omkring i hvert fald. Thank you.
Ja, giv mig noget, det er nok. Ja, giv mig noget, det er nok. Ja, giv mig noget, det er nok. Ja, giv mig noget, det er nok.
Få en par by herovre også. Jamen lige snart den kommer herovre. Den, ligesom den bliver 11-12 stykker, så er den lige på den her. Så er det skide lige meget. Okay.
Ja. Nej, så har den ret den hele tiden. Det er nu. Ja. Jeg står lige ude. You don't have to.